Nej. Hvad sker der, Simon? Hvor er alle jeres hæppekor? Hvad? Hvor er hæppekoret? De sidder dernede, vel? Sidder hæppekoret dernede og fyrer husleje af? Er det de der, er det de livstrætte? Hvorhenne? Hvorfor fanden kan de ikke larme noget mere? Vi prøver lige en... De har tatoveringer og alt muligt. Er det jeres klassekammerater? Det er jeres lærer. Nå, okay. Undskyld. Vi prøver lige igen. Bakkedisparken Paradisparken skole! Hvad? Undskyld, så det er derfor, I klapper. Vi prøver Tornbygårdskolen! Sådan. Så skal vi have T.H. Langs skole. Og der har vi ham. Christoffer, som jo er, altså, du har jo, altså, utrolig mange fans, har jeg læst. Det er rigtigt. Hundredvis af tusind følgere på Instagram. Ja, det er tæt på i hvert fald. Og har været kæreste med Medina. Det er jo vanvittigt. Ja. Men du ligner slet ikke dig selv i virkeligheden, men du skal i hvert fald være velkommen til. Du skal over på bane nummer 3, flotte fyr. Parkskolen, hvor er I henne? Parkskolen. Sara, der er du. Sara, Niki og Philip. Altså tre utrolig stærke profiler inden for skills. Hvem har ulen med? Hvem er inde i ulen? Hvorfor er det til at lang skole? Der er noget, jeg har slet ikke forstået om. Hvem er inde i ulen? En, der hedder Velko. Ja. Leo, han kan trække vejret. Han trækker vejret, det er fedt. Hvis ulen drejer dig om, så skal I hjælpe ham. På bane nummer 5 skal I give en stor hånd til Erik Hvide Skole. Hold kæft for sikker det. Alexandra, Asbjørn og Nikolaj. Jamen, det er et af mine absolut favorithold. På bane nummer 6. Hovedgårdsskolen! Frederik og Annemette. Og Mads, gamle jæs. Mads, det skulle jo have været Stine, som var med. Men så skete der det, at du slog hende hårdt over benene med et boldtræ, ved jeg. Men hvad man ikke gør for at komme den her scene. Hvor er Stine henne nu? Hun er hjemme. Hun er hjemme på skolen. Kommer hun højst sandsynligt aldrig til at gå igen. Men velkommen til dig. Så er vi Ostadskole! Ostadskole, Dion, Oline og Tanja. Jeg venter meget af jer. Og endelig nogle af storfavoritterne, som jo er Tommerup Skole! Tommerup Skole, som er, altså Mikkel er jo en af mine favoritspillere i dette skills. Jeg har fulgt dig. Siden du var, altså ikke større, hvad sker der, ikke større, sådan her var du et, at du var en lille fyr. Tommerup Skole, hvor i landet er vi, Mikkel? Vi er i Fyn. I Fyn. Ja, der er noget grammatik, Mikkel, I skal have på plads der. Men det er, når man står op, du er jo ekstremt skarp i skills sammenhæng, ved jeg. Hvor er det dine, spidskompetencer er henne? I brættet og save. Det, der er utroligt ved Mikkel, er, at han ikke bruger saven, han bruger de barnæver. Det er noget, jeg glæder mig til. Er vi klar til dette syvende heat? Hænderne er alle klar? Publikum, lad mig høre, siger. Hænderne op. Vi tæller ned, vi siger. 3, 2, 1, sæt i gang! Åh, folkens! Så er vi altså i gang med dette syvende heat. Jeg har glemt at fortælle, at der er en pony som præmie til. En pony til det bedste publikum.
Mikkel, han har brug for opbakning. Lad mig høre noget larm. Hallo! Hallo! Sten 2, 3. Husk at passe på fingrene, venner. Vi har set rigeligt blod på scenen indtil videre. Har ulen det okay? Er ulen okay? Det vi kæmper om er altså, som sædvanligt, også i dette hit, at finde en vinder og en toer, som altså kan gå videre til semifinalen, for derefter at bevæge sig mod finalen, for endelig at vinde iPads som første præmie, og naturligvis æren er, hvad vinder af Skills Danmark 2015. Vi er 2 minutter inde i dette heat, og det er svært for mig at se, hvem der fører. Hvad siger publikum? Jeg synes, at Tommerup ser ud til at have en god mellemtid. Tommerup kører nu en taktik med 2 søm ad gangen. Det er vanvittigt, det her. Tommerup har oven i købet overskud til at sende kys ud. Kom så det sidste søm, Tommerup. Tommerup er videre. Ægtved er videre. Ægtvedskolen er videre! Det ligner en føring til Ægtved, det her! Dåserne ramler ned ved Ægtved skole. Se den koncentration, dreng Mikkel fra Tommerup skole ligger for dagen. Nærmer os de 5 minutter, og som jeg ser det, så er det en føring fra Ægtvedskolen, skarp for fuldt af Tommerup. Men vi har set det før i skillsammenhæng. Alt kan ske. Må jeg så høre noget larm fra Tommerup? Kom så! Ægtved er videre!
har nu bevæget sig videre til kobberrørene, som jo altså skal samles. Fuldstændig præcist. En VVS-opgave, som jeg ved, at Egtved Skole har øvet sig på i årevis. Og hold nu fast! Videre er til Holangskolen! Det er Egtved, Tommerup, TH Langs Skole. Egtved er nu videre. Egtved er videre, og det der gør det ganske imponerende. Det der gør det så imponerende at blive ved på. Egtved, det der er imponerende er, at Asbjørn han gør det hele i ført. Strømpe sokker, mine damer og herrer. Jamen det er som at se en ung Laudrup. Se den teknik, Mikkel ligger for dagen. Eller Asbjørn, undskyld. Asbjørn er jo, hvad Laudrup var for fodbold. Italiensk fodbold er Asbjørn for skills. Men kan de holde føringen? Det er selvfølgelig det, der er det store spørgsmål. Det er meget imponerende samarbejdsøvelser, der er herovre ved Egtved netop nu. Flere af de andre hold er nærmest gået i stå. Og der er Egtved videre! Asbjørn har lagt sig i strømpesokkerne, og er nu så sindssygt klar! Egtved bliver der råbt! Og det er der god grund til, for de er lige nu i spidsen af denne hæsblæste 7. hit. Så har vi TH Langskolen og Tommerup Skole med. Alt kan ske. Tiderne er gode. Vi er stadig under 9 minutter. Kom nu, bliver der råbt. Er Egtved gået i stå? Spørgsmålet er, om Egtved er ved at smide det hele på gulvet nu. TH Langskolen er færdig. Egtved på en anden plads. Asbjørn. Det var anden plads. En anden plads, men Asbjørn. Ja, du kom på en anden plads. TH vandt. Og Egtved klarede det! Asbjørn! Hvad du skrevet på? Asbjørn har skrevet pik på armen. Og dermed bliver det kun til en anden plads. Jamen, det er, hvad der sker. Så kan du lære det. Ja, jeg vil bede om flot, at tisse det. Tillykke med anden pladsen. Jeg skal lige herover høre. TH Langskolen. Ulen! Vi har en ule stående. Er det den, der gør det? Ja, selvfølgelig er det det. Det er fordi, at ulen har gjort... Er ulen glad? Ulen har aldrig været gladere. Der er kæmpe opbakning til disse vidunderlige unge mennesker. I ligner en million. I har gjort det fantastisk. Sådan skal det lyde.
Vi ses i semifinalen, venner. Afsted med jer. Og lad os så skynde os videre til det næste heat, mine damer og herrer. Det er eftermiddagens næst sidste indledende heat. Vi er kommet til heat nummer 8. Og på bane nummer 1 skal jeg mig til rigtig godt imod Stige Friskole. Stige Friskole, der kommer her lidt... I er ikke mange, der hæpper på, jeg mener. Alexander, hvor er hæppekoder? Er det den livstrætte folkeskolelærer, der står dernede? Der, hvor er de henne? Jamen, hvorfor larmer de ikke? Så lav du noget larm, piger. Benedikte, jeg ved, at du venter dig meget af navnlig publikum lige næste den her konkurrence. Og det er jo fordi, at der er jo en pony på spil til det hold, som hæpper bedst. Så vil man ride hjem fra Bella Center, så skal der hæppes igennem. Velkommen til, Stille Klar på plads nummer 1. På plads nummer 2, der har vi Søndervangskolen. Søndervangskolen, vi har set dem før, men her der er de altså Anders, Magnus og Mathilde, du lader mig hænge, jeg er vild med det. Og inden jeg præsenterer nummer 3, så skal jeg fortælle, at de deltagerne, altså kun deltagerne, kan gå dernede, hvor jeg peger nu, og indløse deres madbilletter. Der var nogen, der var lidt federe end andre der. Dem, der ligesom har været på scenen og noget med noget, de kan gå ned og få noget mad, det overvejer jeg nu. Men det skal ikke afholde os fra dette 8. heats bane nummer 3. Det er Frisholm Skole. Lå, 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 lå. Frisholm Skole. Astrid, Emma og Gustav. Astrid, du er jo... Hvad Caroline Wozniacki er for tennis, er Astrid jo i skilt sammenhæng. Du er en fighter. Og hvor er det, du har tænkt dig navnlig at lægge altså alle kræfter ind? Hele vejen, og det er det, der gør, Astrid er en vinder-type. Astrid, gør det klar. Så skal vi have Bankagerskolen. Bankagerskolen, der kommer lidt forsigtigt herind. De er altid lidt forsigtige i starten på Bankagerskolen. Men vi har i skilt sammenhæng før set dem give den fuld klampe hen mod slutningen. Augustenborg Skole! Augustenborg Skole med et særdeles godt hæppekor. Med en enkelt af jo. Jens gamle jas. Jens, som jo har... Altså, som giver en high five, som man ikke ser andre steder på Augustenborg Skole. Giv mig lige igen. Au, for jamen, der er den igen. Det gør den aller. Godmorgen, siger Jens. Han er lige stået ud af traileren. Han er den eneste af deltagerne på skilt, der har sin egen trailer kørt ind. Og er også på lønningslisten på Augustenborg Skole, ved jeg, ikke? Han har jo tænkt sig at bruge det store pengebeløb, som han vinder om lidt. Han har tænkt sig på at købe hele skolen. Ja, hvor er det nu, Augustenborg Skole ligger? På alt. Var lidt i tvivl, men du er med nu. Alt. Sådan. Vi er du taget, er du altså kom du i går eller har du kørt i morges? Morgen. Du kørte i morgen, her til morgen. Jens er også den eneste af deltagerne, der kører selv, der er den eneste, der har sin egen Harley. Yes. Okay, vi skal videre til Kongehøjs Skole. Tobias, Sofie og Anna, jeg synes I gør en god entré, stille jer klar. Kirkeskolen, hvor er I henne? Publikum. Er det Kirkeskolen? Ja. Jamen, så lyt der efter. Sisse og Stine. Velkommen til. Og med båndhorn har I også taget med. Det er godt at høre. Ja, de er simpelthen nummer 8 valgt at give op, fordi det er Kirkehøjskolen, det vil sige. Eller Kirkeskolen, undskyld. Kirkeskolen, som jo også har ry for at have et af de helt gode hæppehold med i år. Er det rigtigt? Yes. Altså, 7 hold klar til dette næst. Hvad kalder I en fisse, Jens? Er det det, Jens? Kan vi så få kammertonen?
Fisse Jens og de andre deltagere er altså klar til at trykke den af. Det er det 8. heat til Skills Danmark. Er I alle holdene klar? Er publikum klar? Vi tæller ned. Vi siger 3, 2, 1. Værsgo! Og så kører bussen ellers for alvor, for det er det næstsidste indledende heat til Skills Danmark 2015. Anders saver som en gal. Anders har en stil, som vi kan se i mange år på Skills. Gustav, han trykker den også big time af. Pas nu på fingrene, gutter. Prøv at bemærke den hammerstil, som Sisse fra Tekskolen. Det er utroligt raffineret og samtidig elegant. Det er umuligt at sige, hvem der fører på nuværende tidspunkt, men det er tæt løb. Hej. Anders har lidt problemer med serven hos Bankagerskolen. Så er de sidste søm ved at være i. Der skal jo altså 4 søm i hver. Nu hvor vi har rundet de 2,5 minut knapper op. Og Augustenborg Skole på bane nummer 5, tror jeg godt, jeg kan sige nu, ligger i spidsen for dette 8. hit. Friholm Skole rykker godt igennem også. Og endelig Kirkeskolen på bane nummer 7. Der bliver stadig banket som gal. Anne fra Kongehøjskolen strus over fingeren, men hun fortsætter. Hun har jo armmuskler, som vi ikke har set siden, at Joachim B. Olsen deltog i skilskonkurrencen tilbage i 1978. I Frisholmskolen, det er nu også Søndervangskolen, som er på dåserne. Men Augustenborgskolen ligner en føring. Augustenborgskolen. Hvad? Bankagerskolen er videre til næste formation. Kongshøjskolen med videre nu. Og nu går det stærkt. På bane nummer 3, Frisholm Skole, er nu videre ved samlingen af kogerørene.
Friisholm Skole. Og nu går det stærkt flere andre steder. Jeg ser Kirkeskolen. Jeg ser Augustborg Skolen. Fremme ved Kårerne. Skulle der være deltagende hold, som endnu ikke har hentet deres mad, så skal man altså gå ned i for enden af hal C, hvor at madvognene står, der vil man ved udlevering af en madbillet kunne modtage sin mad. Sin forudbestilte mad. Men for at holde snuden i sporet på heat nummer 8, så er det altså Friisholm, det er Augustenborg og Kirkeskolen, som lige nu er længst fremme i bussen. Og se, hvor det flasker sig fra Friisholm nu. Det er nærmest vinflasker sig fra Friisholm. Friisholm er videre til den sidste. Gustav leder og dirigerer slagets gang hos Friisholm med en sikkerhed, vi ikke har set i mange år i skilsammenhæng. Spørgsmålet er, om de kan tage den hele vejen hjem nu. Og Gusten får jeg lige efter. Og der er Friisholm færdig! Friisholm! Sådan der! Friisholm, Gustav, hvad har du at sige til dine fans? Fint! Fint! Astrid, jeg ved, at der hvad nu, hvor er det Friisholm ligger henad? Silkeborg. Silkeborgs borgmester, han har lovet jer rådhuspandekager, når I kommer hjem. I vil være fodleveret nøglerne til byporten. I er byens helte, for det var en sikker sejr. Tillykke til Friisholm Skole. Men hvem kommer på anden plads? Der er I en rigtig, rigtig flot tid. Giv mig en hånd. Hey! Fisse Jens på en anden plads. Jeg vil ikke høre det sprog i Bella Centeret, børn. Jens for fanden, gamle jæs. Jens. En anden plads i en flot tid, der hedder 8.09. Spørgsmålet er, om vi når at få dig med. Det må vi vente og se efter det sidste heat. Det er jo kun de 7 bedste, så vidt jeg husker anden plads. Er der noget, du lige vil sige til dine fans her til slut? Godt i hæpper. Godt i hæpper. Og må jeg så se alle Jenses fans hænderne i vejret? Hænderne i vejret. Jens, læn dig nu over fansene. Grib Jens. Jens, jo, det kan du godt, Jens. Pas på! Nej! Jens kommer ikke videre. Han har slået ansigtet meget slemt, kan jeg sige. Nej, han klarer den. Vi er nu så småt ved at være klar til det sidste indledende heat. Hvis man som deltager endnu ikke har hentet sin forudbestilte mad, så kan man, hvis man har fået udleveret en madbillet, nu gå ned i bunden af hal C og få udleveret sin goodie bag direkte fra Noma-restauranten. Står René Redzepi dernede og deler håndmadder ud til højre og venstre. Og imens så går vi her i gang med heat nummer 9. Og i heat nummer 9, der skal vi hilse på. Hold nu fast.
et af mine aller største yndlingshold, det er selvfølgelig Katrine Dahl Skolen. Er det jer? Katrine Dahl Skolen, Ida, Magnus og Mathias. Jeg har glædet mig som en lille barn i årevis på at møde jer i virkeligheden, og nu sker det altså. Ned og gør jeg klar. Udover det, så skal vi også hilse på Nordvestskolen Ravsborg. Giv den gas, Ravsborg Skole. Hvor er de henne? Er det jer? Der kommer de slenderne. Nordvestskolen Ravsborg. Hold kæft, hvor er det godt at se jer i virkeligheden. Ja, lige måde. Den der fangruppe dernede. Hende den vanvittige med kameraet. Går hun i klassen, eller er det en form for en lærer? Ja, det er en lærer. Det er en lærer. Nå, så er mere roligt. Okay. Så skal vi hilse på Augustenborg Skolen. Olivia fra Augustenborg Skolen. Altid velklædt. Sådan ser de ud. I ligner sgu en million. Og når jeg så tænker på, hvordan Martin, han... jeg ved jo, hvordan du er med en fugtsvans. Det er jo et vanvittigt syn, I skal glæde jer. Det er som at se... det er som at se fyrkeri nytårsaften. Ja, det synes jeg også. Når du først giver den gas. Yes. Så skal vi til Byllerup Skolen. Det var der sgu ikke meget jubel over. Byllerup Skolen, er det jer? I har ikke medbragt venner, det gider I ikke. Har I fans med? Hvor er de fans, som jeg må spørge? Byllerup Skolen, lad mig høre noget larm for Byllerup Skolen. De laver ikke noget larm. Overstå, Thomas, så går der klar. Hold nummer 5 udgår. Vi skal til Grønnemose Skolen. Grønnemose Skolen, som jeg i årevis har haft i kikkerten rent skills-wise. Giv mig lige 5. Lili er jo altså... ligner umiddelbart ikke en med en sav i hånden, men du er jo vanvittig. Lili har jo bygget hele den nye tilbygning på Grønnemose Skolen med de bare næver. Er det ikke rigtigt? Jo. Du har bygget rygergården. Findes der det efterhånden? Ja. Ja, godt. Og Jonas... jeg ved, at du personligt har stået for hele kloakeringsområdet omkring skolen. Ja. Og derfor så venter jeg mig meget, når vi kommer frem til kårerøgene. Det er en af dine spidskompetencer. Yes. Sådan skal det siges. Virker lidt beskeden, men vent til at gå i gang. Pilegård Skolen, hvor er I henne? Her ser vi dem. Jens for fanden. Han er Emil. Og Jens, lad os lige se de overarme. Der ser vi dem. Disse overarme har vi jo ikke set siden af... siden af kuglestyderen Joachim B. Olsen var med i 1982 i skilskonkurrencen. Og Jens, jeg ved, at du også vil gå ind i politik senere. Gør det? Ja. Det er du ikke klar over. Endelig så er det kommet til hold nummer 8. Rosendal Skolen! Rosendalsskolen, som har et hæbekor, som er vanvittigt. Jonas, Frederik og Camilla. Der allerede nu er lidt op at skændes, men det skal nok blive godt. Drenge og piger, inden vi går i gang med dette absolut sidste indledende heat, så skal jeg fortælle jer, at så snart heatet er slut, så vil man herovre kunne finde ud... Hvad sker der? Hold nummer 5. Det er løgn! Avningsskolen er på banen! I sidste sekund kommer Oliver fra Avningsskolen sammen med Jakob og Julie. Jeg har fandme været rolig for, at I nåede det, men I klarede den. Hvor har du tænkt dig at give den gas mest? Ved at save. Ved at save. Jakob er en saver. Jakob, pas på fingrene. Vi har først set blodulykker i formiddags for den dreng, der skar foden af sig selv ved en fejl. Hør, når nu dette heat er slut, så vil man kunne herovre ved dommerbordet finde ud af, hvem det er, som er gået videre af alle toerne. Og det er også her, der bliver uddelt opgaver til semifinalen.
Wow, spændende. Det tror jeg nok. Er alle 8 hold klar? Må jeg se hænderne i vejret? Bane nummer 7, er I klar? Publikum, er I klar? Publikum, er I klar? Vi siger 3, 2, 1, sæt i gang! Og så er vi altså i gang med dette absolut sidste indledende heat til Skills 15. 8 skoler kæmper altså om den eftertragtede pris som vinderne af det 9. hit, og dermed sikrer sig en semifinaleplads. Efter dette hit er vi også klar på, hvem der bliver nummer 2. Der er altså... Det er ikke alle 2'er, der går videre. Det er kun de hurtigste. Så alt er stadig spil. Knapt 2 minutter runder vi nu, så småt. Og alle hold virker som om, at de er godt med. Det er meget, meget ligeligt fordelt i dette sidste heat. Næh, se nu der! Ravnsborg er videre! Ravnsborg har nu gjort klar til at lave dåsetårnet. Tre forskellige formationer skal tårnen altså stables i. Og nu er også Augustenborg Skole videre. Augustenborg. Det lader til at være Olivia fra Augustenborg, der holder det kølige overblik. Og Grønnemoseskolen, og ikke mindst på bane nummer 8, Rosendalsskolen. Pilegårdsskolen er med. Vi mangler kun Avning, så skulle vi alle være ved tårnet. Husk, det er altså efter dette 9. og sidste heat, at vi offentliggør, hvem det er, der går videre alle 2'erne. Og man kan ved dommerbordet til, på siden af scenen få udleveret opgaver til semifinalen, hvis man er så heldig at gå så langt. Men her i 9. heat ligner det en svag føring ved Ravnsborg. Giv den gas, Ravnsborg.
Nana, Adrian og Mikkel. Kom så, I kan gøre det. Og de ord bringer dem videre til den store kovrørs at samle pustespil. Det virker på mig som en relativt sikker føring til Ravnsborg. Men se nu der! Rosendalsskolen! Med videre! Pilegårdsskolen lige efter! Og Augustenborg! Ravnsborgs hæppekor jubler, og det er der god grund til, for lige nu ligger de i spidsen med vinreolen. Alt kan som bekendt nå at ske nu, men det virker på mig som en relativt sikker føring til Nordvestskolen Ravnsborg. Kan de stå distancen? Det er selvfølgelig det store spørgsmål. Rosendalsskolen er også i fuld koncentration om vinreolen. Så er den klar, og nu går Ravnsborg på den sidste disciplin. Det er en flot tid på 7 minutter. Der er ikke lang tid tilbage, så kan vi kalde det den 9. hit for slut. Spørgsmålet er, om vi kan kalde Ravnsborg for vinder. Kom så, publikum! Rosendalsskolen lige efter. Kan de gøre det? Det er Ravnsborg efterfulgt af Rosendalsskolen. Det bliver tæt løb. Sig mig, er Rosendal ved at overhale nu? Vi har Rosendal færdig! Ravnsborg lige efter! En flot anden plads til jer, Ravnsborg. Det var sekundet. Men jeg tror, det var en god anden plads. 8 minutter, Adrian. Adrian er ikke tilfreds. Spørgsmålet, Adrian, er du tilfreds med klassekammeraternes jubel? Ja. Yes, den er godtaget. Altså, en flot sejr til Rosendalsskolen. Så stærkt kommet igen af Rosendal. Rosendal kan altså kalde sig vinder af det 9. hit. Og Ravnsborg på en anden plads. Mine damer og herrer, det var altså de 9 indledende hits. Og alle vinderne kan gå til dommerbordet for at få udleveret opgaver til semifinalen. Spørgsmålet er selvfølgelig nu, hvem er det, som kan gå videre af alle toerne? Der bliver arbejdet som en gal nede ved dommerbordet. Spændende ser ud.
12.35 starter semifinalerne. Det store spørgsmål, som svæver i luften, er selvfølgelig, hvem går videre? Mine damer og herrer, videre til semifinalen er de bedste toer, som er Ravnsborg Skole, Augustenborg Skole, Strandskolen, Ægtved Skolen, Nordstjerne Skole, Sølund Skolen, Vestre Skole, 8. B. De øverste, som vi altså ser her, det er netop toerne, som gik videre. Hvis man endnu ikke har fået det gjort, så kan man hente sin mad. Hvis man har bestilt mad og har madbillet, så er det dernede, det foregår. 12.35 fortsætter vi med semifinalerne. Alle de toer, der går videre, alle etterne, der går videre, kan altså henvende sig hernede på dommerbordet og få udleveret opgaver til den store semifinale. Vi ses om lidt, folkens. So cold, you know just how to make it hurt.